Hej, det er Spørg Elefant, og vi er i gang med vi er på vej op på loftet, eller det der. Vi har ikke været her, for vi skal lige finde ud af, hvad der er deroppe, så hvis du godt vil, så vi går lige derop. Så kan du lige komme med, kom. Så kan du godt sige dig højt til loftet. Så er vi lige kommet op, og nu vil vi udforske. Kom. Så var det. Lys lige. Flyt det. Så det var den ene vej, så går vi den anden vej. Ja, så går vi den anden vej. Du så fanden så hurtigt han går. Han kravler. Og så kan man kigge ud igen der. Ja. Meget spændende. Det er bare ikke lige så godt, men prøv at se, om du kan lyse. Jo, det er det. Se. Og det op der, jeg ved ikke, om vi kan se det, men der kan man også godt kigge ud. Så nu vil vi gå ned igen. Og selvfølgelig er damerne først. Så har vi lige været på loftet, så er vi i gang med at folde den sammen. Så jamen, det var da meget mørkt. Hold da kæft. Så er der jo altid noget, der er opdaget lys. Eller hvad nu man kan kalde det. Tada! Vi ses!